Det er meget ting. Det er det, som vi har været mest engageret i. Det er da sjovt. Ja. Det er det fedeste, vi har lavet indtil videre. Det var meget fedt det der, og det der byggeri, der sprang næsten lige hovedet kigge og sådan noget. Og der var jeg smidt ud, så det så Nej, ikke. Ja. Nu er det jo sådan, at I skal have nogle jernpinde ned, for at kunne styre det, ikke? Ja, meget. Jo. Det er ikke bare sådan en glasflade ovenpå. Skal du nok lidt. Lav din navn, mand. For helvede med. Hvad er det her? Nej, jeg skal ikke. Der er mange hænder, man. Der er ikke så stadig har det ikke. Åh, ikke også. Fuck det. Hvad kræfter med? Har du ikke læst de? Ingen Mohammed-kriser. Det kom lige med. Ja, du må ikke være med i vores show. Men det kommer meget det kommer slet til at være så vildt. Nej, det kommer til at være. Det bliver kedeligt, den her. Ja, det var meget bedre end noget. Ja, det må 20 gange. Kan det ikke helt bagefter igen, ikke? Hvad? Kan det ikke helt igen bagefter, ikke? Selvfølgelig gør vi det. Hvad har du regnet med, Topper? Det var godt, det var. Jeg ved det ikke. Det var brugt. Er du næsten færdig, det her? Så kan man lidt den skudde. Hvor de snakker dansk. Hvor de snakker... Så, hvis de må snakke engelsk, så må vi sgu snakke dansk. Ja. Hvem kan ikke snakke engelsk? Hvis de må snakke engelsk, for det ligger ud på Google. Kan man snakke det? Nej. Yes! Sæt nu hjem, sæt nu hjem, sæt nu hjem. Prøv nu det. Hold sæt nu hjem. Sæt nu i, hvad? Tryk nu af dine fede fingre. Nej, det. Nej! Ja. Det er svin. Fyr den nu op, mand. Nej, hvad laver du, Tobias? Du bare sætte den i. Kan du spille det, så pigerne kan se? Inde på midten. Du prøver ikke brænder kameraet ind. Sæt den ned på, Topper. Nej, Det er i min lomme. Den lille. Den lille! Det er det nu, de skulle. I optager fra alle vinkler, så kan vi bruge det. Fyr den af! Det var vist for lidt sejt. Det er sejt. Nej, det er meningen. Det er min mand, der ikke bøv. Ja. Så har I pointkvarteren. Det var meget nice. På Mads